Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil lave den her normale kugleroket om til et kanonslag. Så først piller man det her papir af, hvis jeg kan finde ud af det. Og det er fra T. Hansen. Ja, og det er Hansen. Jeg skal lige pille alt det her af, det kommer nok lige til at tage noget tid. For helvede skulle jeg tage et eller andet til at rive den af med. Det var det meste af den ungdom. Nej. Hvor satan. For helvede lortet papir. Du er en lort. Og Sådan der. Bag. Så har vi sådan en her. Piller vi den her. Du dag. Så har I sådan Og hvis vi gør det til, så det bliver et bedre knald, kan I lige sætte noget gaffatape, eller hvad I nu har, rundt om op i lumpen også. Hele den her. Og vi vil lave en video, hvor vi også prøver at affyre den af. Så ses næste gang, og husk at abonnere. Og subscribe.